Godmorgen venner, og velkommen til anden dag af Vlogmas. Jeg er stadig helt excited over den første tid. I dag er det 1. december for mit vedkommende, fordi alle afsnittene ligesom er en dag forsinket, fordi jeg lige skal optage mig lidt der. Jeg har lavet en pakkekalender til både min mor og min kæreste. Den til min kæreste, det kan dog på Sjælland, så den får han først i morgen, når jeg kommer hjem. Men min mor er lige her, og hun aner ikke, at jeg har lavet den til hende, så jeg glæder mig til at overraske hende med det, fordi det er ligesom også det, december handler om for mig. Jeg er enormt glad for at give gaver. Og jeg elsker bare, at december er sådan en måned, hvor man kan hygge lidt mere om sine mennesker, og alle er bare sådan lidt mere glade, og ja, jeg synes bare, det er hyggeligt. Så den vil jeg give til hende, og så håber jeg, hun bliver glad. Jeg har lavet 24 små pakker til hende. Jeg kan love jer for, at det har været svært at finde på, men jeg håber, hun bliver glad for det. I have for you 24 small presents. Åh, Katrine Marie, det skal du jo altså ikke for satan tørre. Jeg fik givet min mor hendes pakkekalender. Blev du glad med? Godt. Og nu sidder jeg og skal til at spise lidt morgenmad. Mutti, hun sidder og prøver at finde ud af, hvilke kager vi skal bage. I dag vi er inde på nogle potentielle kleine. Nogle fedtfattige havregrynskugler, nogle havregrynskugler, og så var der også inde på nogle jødekager også. Ja. Men vi har bare ikke gas om. Åh, nej. Ja. Så er det jul, hva'? 1. december. Det er vi. Så fik vi gjort os klar, vi skal ned og træne, men inden da, så skal vi lige have, hvad hedder det, handlet ind til julebag. Ja. Simpelthen. Så nu er det begynder. Ja, julen. Ja. Oh. Julemusik. Så ved man også bare, at det er ved. Vi fik handlet. Vi kunne dog ikke finde kardemomme. Det findes simpelthen ikke i Netto i Svendborg. Så nu vil vi smutte ned og træne. Jeg kommer ikke til at filme træningen lige her i dag. Nej, går du heller ikke til? Nej, mor. Nej, det er en flow, det er sådan. Ellers bliver det simpelthen for ensformigt. Men lad os snakke siden, når der er blevet trænet. Jeg drikker lige en lille juleæble, Rudolfs juleæble, Moko-shake inde i personalrummet i Fitness World Svendborg, fordi Christina er på arbejde. Så I had to see her. Jeg er sikker på, at den her nedefra vinkel er rigtig god til mig, faktisk. Jeg er faktisk ikke i tvivl. Hvad siger du, min skat? Vil du sige hej? Hej. Jeg har fået trænet. Det var en rigtig god træning, og det var også dejligt at se Christina igen. Vi fortsætter den eventlige jagt på kardemomme, og jeg har... Jeg har fået lukket min mor i Føtex med en masse andre mennesker, tror jeg. Så det bliver skide hyggeligt, men det er fordi, jeg håber lidt på, at der er sådan en rigtig grim julesweater. Nu så jeg min veninde Mie, hun havde en på, ikke fordi din er grim, Mie, undskyld, i hendes første afsnit af Vlogmas, og så fik jeg også lyst til at have en. Jo. Jeg er gået i Eskimo-mode. Jeg har fundet sweateren. Hvad, mor? Ej, det er da sød. Den er flot. Vi vil bare lige have den i min størrelse. De havde ikke i min størrelse. Prøv at høre her, venner. Jeg er fast besluttet på, at jeg vil have min julesweater, så nu prøver jeg den altså lige en af de store størrelser. Og så håber jeg, at jeg kan pull off i oversize look. Jeg synes altså, at den er meget sød. Og så kan jeg også godt lide det der sådan lidt oversize look. Se, så står der her. You are worth. Og bagpå står der melting for. Jeg fik min Christmas sweater all aboard the Christmas train. Halleluja. Vi er kommet hjem fra træning. Jeg sidder og får mig lidt frokost. Jeg har lavet en smoothie bowl as always. Og hvis der er nogen, der sidder og undersøger, hvad jeg gav min mor i pakkekalender i dag, så har hun fået den her lille julekop. En rigtig, rigtig sød en. Meget julet. Jeg tænkte, det var lige the Christmas spirit. Så har jeg været i bad, og jeg har fået min fine nye julesweater på, og den er cute. Jeg bliver altså lige nu så for at vise den til min kæreste. Der er kamera. Er den ikke flot? Du skal løbe for at gøre med det kamera. Sagde YouTuberen. Ja,
ikke YouTuber. Min mor har været ude og sætte juletræet op. Vi har den tradition i min familie, at vi altid sætter juletræ. Hold op, mor. At vi altid sætter juletræet ud i... vi køber det altid første weekend i december. Så sætter vi det ud i udestuen, hvor det så står med en masse lyskæder. Og så tager vi det ind juleaften. Eller et par dage før for at pynte det. Ja, så det er rigtig hyggeligt. Så ved man bare, at det vil være jul. Planerne lige nu er, at jeg lige sætter andet her. Ud og gå en tur med min søde hund, Jackie. Og så tror jeg, vi skal hjem og julebage lidt. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg lader jer stå hjemme, fordi I så en gåtur i går. Og så snakkes vi ved, når jeg er tilbage. Så er vi kommet hjem fra gåtur, mig og min mor. Og vi har fået sat juletræet op en gang til. Der er mange af jer, der har sagt, at jeg skal bruge lidt på mig, som gør det. Jeg får sat lys på os, så jeg skal simpelthen prøve at tænde det nu. Og jeg tænkte, I skulle da være med. Det er jo en del af julehyggen, ikke? Skal jeg huske, kan man overhovedet... Hvor fanden er det nu, man tænder? Er det her? Wow! Hvad? Ja, det er meget fint. Jeg har også have bagt lidt forskelligt i dag, og jeg ved, min mor hun har sat en klejnedej over. Det er noget med, at det skal stå i et par timer lige at hvile. Og så skal vi også have bagt nogle jødekager og nogle havregrynskugler, skal vi have lavet. Og så har min mor også fundet sådan nogle, jeg ved ikke, hun kaldte det sunde romkugler. Og jeg tænker bare, at det er sådan, hun sagde, at du skulle dadler i, så jeg tænker, at det er lidt eller dadelkugler. Så ja, det glæder jeg mig til. Sådan, jeg er virkelig julestemning. Jeg tror også, sweateren hjælper gevaldigt på det, men sådan, jeg elsker alt, der har med juletraditioner at gøre. Jeg tror også, det er fordi, sådan, min familie er ret langt væk fra mig i min hverdag, så derfor så er det ekstra vigtigt for mig at hygge med dem, når jeg er. Så, jams. Jeg har fået lavet nogle, ja man kan vel kalde det en form for sunde romkugler. Jeg fandt den inde på Katrine Yogas blog. Hvis man bare googler sunde romkugler, så er det den første, der kommer frem. Og jeg har lavet nogle både, hvor jeg har rullet dem i kokos, i lakris og i kakao. Og jeg skal altså lige prøve at smage en, og jeg tror, det skal være en af dem med kakao. Der er bare peanut butter, banan, havregryn, hvad fanden er der mere i? Dadler. Og jeg tror sådan cirka det er det, men let's try. Nej. Og helt cremet. Ja, det er sygt cremet. Nu skal vi ud og forsøge os med at lave p-tærter. Det er sådan en Facebook-video, min mor har set, hvor man bare skal smelte noget chokolade, og så putte gummiduser og peanuts i. Så vi prøver. Nu har jeg tænkt mig at meditere en lille smule. Jeg vil rigtig, rigtig gerne begynde på det. Og jeg tænkte, det er 9 måned. Det er en rigtig god mulighed for ligesom at tage en ny vane ind. Så nu vil jeg lige ligge og meditere lidt, mens min søde kæreste. Han tager lidt serie. Fordi jeg vil gerne begynde at gøre det en gang om dagen. Fordi jeg ved også, at jeg går en stresset periode i møde med alt det her daily vlogging oven i et nyt forløb på studiet. Og ja, så det vil jeg gøre nu. Og jeg tænker da, at I skal være med på den ene eller den anden måde. Mere medfølelse og mere kærlighed fra dig selv til dig selv. Så fik jeg mediteret, det tog 20 minutter. Det var lige lidt lang tid til mig, synes jeg, men jeg tror, jeg kom til at halshåle lidt på et tidspunkt. Men den, jeg brugte, hed Dyb Ro Meditation Egenomsorg. Den handler om det her sådan med at få større selvværd, selvaccept og sådan noget. Men jeg føler mig i hvert fald virkelig afslappet lige nu, og jeg vil rigtig gerne begynde at gøre det. Hvis ikke på daglig basis, så i hvert fald hver anden dag. Men ja, nu tror jeg sådan set bare, at vi skal ligge og se lidt YouTube. Jeg er blevet rigtig, rigtig glad for
kender I for grimt til tv? Han daily vlogget i, hvad, 4 år eller sådan noget. Og jeg er blevet sygt fan af hans vlogs. Jeg sidder og ser alle hans gamle samme footage. Så det tror jeg bare, at vi lige ligger og hygger lidt med. Yes. Hvem er det her? De små redigeringsopgaver. Så har vi ligget og stenet lidt YouTube, og nu er det faktisk ved at være tid til aftensmad. Nu var din tær. Jeg ved, at min mor har lavet noget forloren hare til hendes veninde, som jeg kalder Mostadina, til Futter og til hende, og så skal jeg have resterne af de veganske bøffer, vi fik i går. Så det bliver super lækkert, og så var der jo ikke. Altså, så går der jo ikke så længe, før vi skal til at se julekalender. Så fik vi spist, og jeg tror, jeg kom til at spise noget bearnaisesovs, jeg ikke kunne tåle, fordi jeg er mega ophustet og sygt ondt i maven nu. Jeg har irriteret sygtarm, fordi jeg er der ikke vidste det. Så nu ligger jeg lige her i sofaen med et lille tæppe på, og min elskede julesweater og venter på, at der kommer julekalender på DR1. Jeg tror, min kæreste er på vej at få hentet en varmepud til mig, fordi han er pissehamrende sød. Så starter det, skat! Vi har fået set julekalender, og den der serie, der går, der hedder Håbet, den er lige startet i dag, i går for jer, på TV2. Nu har vi sat os op på mit barndomsværelse, hvor jeg sidder og skal til at redigere. Vi har samlet os en god snack-tallerken her af de ting, vi har bagt i dag. Der er nogle jødekager, nogle havregrønskutter, nogle dadelkutter, nogle hjemmelavede p-tærter, som er sygt gode. Det er smeltet chokolade, og så har vi rørt nogle skumfiduser og noget peanut i. Det er vildt lækkert. Noget Max. Og Futte ser Prison Break. Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. Nå venner, jeg tror egentlig, det var det for den her omgang. Husk, at jeg vlogger hver dag i december måned, så tryk lige på subscribe-knappen. Tryk lige på subscribe-knappen for at være sikker på at få notifikationer. Like videoen, hvis I kunne lide den, og hvis I har nogle forslag til, hvad jeg kan lave her i Vlogmas, så skriv dem endelig ned i kommentarfeltet. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvad I godt kunne tænke jer at se som en del af vloggen, og ja, så håber jeg bare, at vi ses i morgen. Hej hej!